mange på voldsomme med hænge. Ja, det kommer godt til. Det er ikke en kalv, han har? Nej, det er en kalv. En tæve. Ja. Han får ikke Charlie. Der er i her i dag. Jeg tror godt det. Ja, nej. Nej, det er rigtigt. Det er dem, der kommer fra Charlie. Det er rigtigt. Ja. Så må jeg ikke med ham. Det passer ikke bedre med en større. Han gjorde jo, det var ikke snor sidste mandag jo, oppe på pladsen, der var nogle fisk, og så var der ingenting. Ja, det gjorde. Nej, men hun viser måske heller ikke de rette signaler. Men hun kastede sig på ryggen alligevel. Ja, ja. Jeg tænker på, havde du ikke med et stykke papir, hvor der stod de der dæmpende signaler? Jo. Fordi min computer gik jo fuldstændig ned. Jeg fik jo nødt til at tage alt det der. Jeg har det liggende på fil hjemme hos dig. Jeg skal kunne godt nøde, så det synes jeg i hvert fald, jeg har haft meget glæde. Men det skal vi lige huske at sige, at der er jo foredrag om hundesprog her den 9. Solvej, kom du barn. Ja, det er godt. Ja, det er fint. Skal du gå hen og Det er lige sådan, det skal være. Nu kommer vi hen til dig, Lise. Nu kommer Luna hen til Solvej. Øj, skal vi tage halvstunden? Ja. Så længe han ikke hygger, så siger han. Ja. Luna, Solvej. Skal jeg tage halsbundet ud? Ja, jeg glemte det bare. Skal jeg ikke have reddet med? Nej, ikke en Tæmmer ud. Nej, helst ikke blive blivende i hvert fald. Nej. Jeg håber ikke, du tog billederne, når jeg stod med rumpen. Som vi snakkede om sidst, der er jo også en god. Ja. Og så... Nando! Nando! Ja, rolig nu, der siger Nando! Her! Solvej.